vi tre til jer, der sidder og kigger nu. Vi holder lukket de næste 5 uger, men kommer tilbage igen. Det er midsommer, og i dag er der nøjagtigt 1 år til Sankt Hans Aften. Rigtig god sommerferie. Vi elsker vores land, når den sinede jul tænder stjernen i træet med glans i hver øje. Når stemmen til